Søde Jonas, tænker på dig. Sidder i solen i haven og mærker varmen og lyset. Stort kærligt knus til dig fra mig. Det kunne godt være, Jørgen. Det var den kvindelige Jørgen Leth, det der. Det var det. Der er filmpremiere på TV2 lige nu. Den hedder Extraordinary Measures med Harrison Ford og Brendan Fraser. Den så jeg faktisk. Det var virkelig, virkelig dårligt. Det var i går aftes, ikke? Ja, det var nemlig i går. Ja. Var det alt? Ja, det var alt. Det var TV-guide, mor. Oh. Husk nu lige TV-guide, mor. Husk nu lige at skrive knus, mor, TV-guide, mor. Kommer internetmor her. Hej, Tulle. Vil du ikke lige trykke på min brumbærbuske i Heyday? De er visne. Knus mor. Hvad? Det fattede jeg ingenting af. Jeg går ud fra, det er en form for Facebook-spil. Nå. Hvor man skal trykke på nogle buske. Sådan så de ikke er visne længere. Jeg tror, det er sådan lidt Farmville-agtigt. Det skal jeg da have fat i. Ja, men jeg tror, det er godt. Jeg elsker brumbær. Ja. Hej, skat. Du har en adventsgave, der skal afhentes i Harlev fredag den 7. december kl. 16. Nærmere instruktionen følger. Knus mor. Oh, det er spændingsmor. Nej, det er eddermame. Det er cliffhanger-mor. Ja. Genialt. Vi laver abehjerne. Karoline har bestemt, det er med kødsovs, bacon og pølser. Smager simpelthen så godt. Knuser mut fra det kolde bornholmske. Det lyder lækkert. Pølser, kødsovs, bacon. Beautiful. Hej, skat. Det er fint. Er anmeldt. Politiet sagde, kolon. Ro på og vær på vagt. Ingen kan købe hus på falsk identitet. KH mor. Der er simpelthen ingen, der har været bange for. Åh, sindssygt. Har lige været nede og tisse en tår. Og sidder så der og tænker på dig. Og tænker... Nu går jeg op og sender en kyssesmiley til min datter. Og så er der sms fra dig. Kyssesmiley. Men man får det der billede af mor, der sidder og tisser. Og tænker, nej, det er måske bare mig. Åh, jeg skal huske at ringe. Skrive til min datter. Kyssesmiley. Hihi. Smiley. Gule ærter med fed flæsk. Smiley. Og sviskegrød. Tak for alle jeres sms'er fra jeres mødre, selvfølgelig.